Jeg hedder Morten Larsen, og jeg er manden bag Hungry, og nogen kender mig muligvis også fra Løvens Hule. Altså, da min app for min vejrstation begyndte at fortælle mig, at jeg havde dårlig luftkvalitet i rummene, så begyndte jeg at søge på nettet og finde ud af, hvad findes der egentlig af produkter, der kan hjælpe med at udskifte luften, så det bliver til at holde ud og sove i de her rum. Og der finder jeg jo Duca S6-modellen, som kan hjælpe med det problem. Altså simpelthen noget med at få skiftet luften ud, specielt om natten, når man sover. Og så kunne jeg jo ikke lade være med at se efter, om der fandtes noget med wifi. Og den er wifi-styret. Så også nørder, der godt kan lide at sidde og lege lidt med tingene, indstille det til at køre fra klokken det til det, og alle mulige andre smarte ting. Og det var det, mit valg faldt på. Det jeg også tjekkede, det var, hvordan så det ud med anmeldelser på Trustpilot. Og det så bare godt ud. Og så kunne jeg også se, at andre kunder var også tilfredse. Noget af det, jeg synes, der var smart ved den her Duca S6, at den udover at lufte ud, så genanvender den faktisk varmen. Og så en lille detalje til os jyder, der godt kan lide at spare på pengene, så koster det måske 150 kroner om året i strømforbrug, så det er jo ikke mere end en sparepære. Det synes jeg er fornuftigt.